Hej allesammen, der er nogen, der har spurgt mig ad angående Angel. Og ja, som de fleste har fundet, Angel er blevet solgt, og hun bliver hentet i morgen. Og der er også mange, der har spurgt til, hvad det var, grunden var til at solgte Angel. Som I kan se, så er Angel ikke særlig stor. Og jeg er mega stor. Så Angel blev for det første sat til salg, fordi hun ikke var stor nok. For det andet, så er hun en ung hest, som fortjener lidt mere, end jeg kan give hende. Så hun får en ny ejer, der tør at springe. Og som gerne vil ride hende op, så de kan blive fantastiske sammen. Og det har jeg hverken modet eller styrken til. Så Angel skal hen til en, der fortjener at give hende alt, hvad hun kan, og udnytte hendes talent. Og jo, jeg kommer til at savne Angel enormt meget. Det tror jeg, vi alle sammen gør, vi har haft den, siden hun var en lille bitte baby. Så jo, det er hårdt, men det her, det var et valg, der er taget på Angels vegne, med at hun kunne få det godt. Og det er jeg sikker på, hun gør, eller det er faktisk overbevist om, og jeg må godt få lov til at følge hende. Og jeg glæder mig meget til, at jeg skal se hende gå sit første stævne med sin nye ejer. Og jeg lover, at det ikke er det sidste, jeg kommer til at se til hende.